hjertelig velkommen til Sensommerkoncerterne 2009. Og det er faktisk også en jubilæumssæson, for det er vores sæson nummer 20 her på museet. Gennembruddet det kom i 1990, for der opførte vi vores første fløj og fik vores sal derovre. Og der kom en meget energisk Birgit Tengberg og sagde, at skulle der være koncerter, så skulle det virkelig være koncerter. Det skulle være på et højt niveau, kvaliteten skulle være i orden, og det skulle være blandet med nyt og gammelt og uopførelser. Og ja, jeg lyttede og blev jo klar over, at Birgit udmærket vidste, hvad hun talte om. Og jeg må jo sige, at det har aldrig været en skuffelse at følge med igennem årene fra de koncertrækker, vi har haft. Velkommen til Birgit, og rigtig hjertelig tak for din store indsats, Birgit. Det er selvfølgelig en stor glæde. Det er også sådan lidt bevægende, at der er gået så mange år. Det ene år har jo bare taget det andet, og jeg er stadigvæk den, der står bag koncerterne. Det er jo sådan, ligesom sådan en slags tøj, man har på, man ikke kan få af. Altså det er svært at komme ud af det, når man først er kommet ind i det. Fordi pludselig så er næste sæson planlagt, og så må jeg jo bare hænge på. Der har selvfølgelig været, som Erland også sagde, mange dygtige musikere og mange spændende oplevelser, ny og gammel musik og alt muligt, jeg kunne ramse op, og det kunne blive rigtig, rigtig kedeligt at høre på. Men jeg har selvfølgelig tænkt lidt over, hvad de her 20 år, er der så noget, der er gået galt? Er der noget, der er smuttet nogle gange? Er der et eller andet, som vi måske godt kunne have været foruden? Men det synes jeg faktisk ikke rigtigt, der er. Det lykkes hvert år. Men når man nu laver en aftale med musikere, så er de så veldisciplineret, at så kan man regne med dem. Og når man laver en aftale år for inden, så kommer de selvfølgelig den dato, vi har aftalt. Så var der et år, hvor der var en trio. De var kommet til at booke sig til en koncert kl. 20 i København. Hvordan løser man den situation? Ja, man lejer selvfølgelig en helikopter. Og så lander man nede på stranden, og så spiller man koncerten, og så flyver man væk i helikopter igen. Og de nåede koncerten kl. 20. Men der er jo ikke nogen koncert uden et publikum, og der vil jeg også sige tak til jer, publikum, fordi der er mange af jer, der har været her mange gange. Der er nogen, der har været her hvert år til alle koncerter. Og det er klart, der er jo ikke nogen koncert uden jer. Så skal jeg lige nævne, at nede i det hjørne derovre sidder Svend Rastrup Andersen fra Danmarks Radio. Det er jo sådan, at P2 optager koncerten, som I kan se i programmet. Svend, han sidder og snakker ind imellem musikken, og det må han godt. Så hvis I godt lige vil tjekke det med mobilen alle sammen, så tror jeg, vi kan byde trioen rigtig hjertelig velkommen. Herzlich willkommen.